paradis. Nærmest at komme i paradis. Ja. Jo, så skal vi have fisk i aften. Det er de første patter, jeg har rørt i 25 dage, så... Jeg nægter for at bruge og høre flere af nøgne. Det har jeg ikke sagt. Okay, du lyder heller ikke særlig pessimistisk i hvert fald, så lad os gå i gang med at spille. Ja. Tag det bare helt roligt. Vi skal nok klare den her med os to. Det må vi stille sig. De er jo flinke til at hjælpe, synes jeg. Hop igen. Hop, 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 hop. Hør nu alle børn og dyr, tag med os ud på eventyr. Når Mumi og Sniff, de går i sving, så sker der en masse sjove ting. Her kommer Mumi. Der er vi en sted. De er ganske vist. Man må bruge list for at slippe den stand. For nu starter vi på vellen. Giv din en på frikadellen, for du letter karavellen. Luftens til håb, at du i nødser og råb. Tip-tip-tip-bom-tap. De kan klare. Tip-tip-tip-bom-tap. Vær i fare. Når tiden er for skrat, er de på vej og løser hvert problem for dig. Dig-dig-dig-dig-den. Det ved du og søn, der er ude på skoven igen. Yeah! De leger og ler. Yeah! Og griner højt af alt, der sker. Jo! Smil, jeg fyrer flamme i bedste stil, og alle mennesker falder for min charme.
dance at the Space Jam. Alright. Y'all ready for this? Nej, Fifi. Ja, han har ikke svaret, så han gik ikke. Det er ikke din skyld. Nu prøver jeg at lægge pres på ham. Til hans eget bedste, naturligvis. Hvordan det? Jo. Flyet? Nej, det er han lige klaret med. Fløde, nej, sådan. Nu har vi boet sammen lige siden vi blev gift. Jeg har aldrig nogensinde brugt fløde. Nu er det jul, nu er det jul. Alle nissebande nisser er så spændte på, hvor mange, mange pakker de skal ende. Om pakken, den er blød. Hold op. Six and two and eight. That is good for a nisse knees. I can hop, I can run, and it's very, very fun. Clask your law, clask your stow. I can hop, I can run, and it's very fun. Glim the trouble. And the bow. Kaffekanden, den er sprunget i luften. Jeg laver noget ny. Ja, selvfølgelig skulle du lave noget ny. Ja, kaffekanden, den er jo sprunget i luften. Ja, og... Jamen, det gør jeg da så. Hold kæft, Wazy, det er ugly. Yes, let's straks go in and give him some bank. Slap off, Günther. But when he slow me near, then could we will all go in and give him some bang? No, slap off, Günther. We shall just have the book to bake. Nisser, don't use vol. It's a Yule calendar. Think it a little about. Det er de færreste danskere, der gør sig nogen forestillinger om, hvor svært det er at lave fjernsyn. Anden runde. Hvad runde var det, han sagde? Det var Maria. Var det for hurtigt for dig? Hang den ud af øret, eller hvad? Ja, for nu er der mulighed for at vinde patter. Kan I få den på et gavekort? Ikke så ringe endda. Gunnar. Hermed erklærer jeg Storebæltsbroen åben. Fem Flemming Poulsen. Henrik Larsen er med ind på midten, og der kommer John Jensen. Ja!
Vi er det falske sted, vi er på. Come on, Barbie, let's go home.